Jeg skal lave ca. 150 standardbakker, og for ikke at skulle slide min krop for meget, så er det meget vigtigt, at man sørger for at finde nogle øvelser og nogle måder at lave de forskellige ting på, for at det hele glider nemmest. Fordi det nytter ikke noget, man går frem og tilbage efter den samme ting 150 gange. Så det handler om at finde en rytme og en rutine, som passer for dig, og som heller ikke slider din krop. Det bedste tiltag, der er kommet her på hospitalet i køkkenet, siden jeg startede, det er 100%, at vi er begyndt at lave elastiktræning om morgenen. Fordi det er både sjovt, og det er sundt, og det er godt for kroppen, og man får også et billigt grin på grund af alle de andre, de ligner nogle idioter. Man skal nok ikke kigge på sig selv, men det er hårdt nu, så nu så.